Så er jeg lige ved at koge kartofler, og de er lige ved at koge. Vi skal nemlig have brændende kærlighed i dag til aftensmad. Og så skal jeg stege nogle pølser, som er skåret ud her, med nogle løg. Jeg kan desværre ikke putte bacon i, for det kan Malle ikke lide, men i hvert fald riste nogle pølser og løg. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nej, som jeg fortalte om før, vil jeg rigtig gerne sådan gøre lidt med ud af aftensmaden. Og lidt mere, at det er mig, der laver mad, og det ikke er kun er Thomas. Og jeg vil rigtig gerne tage fat i nogle af de der retter med rigtig god gammeldags dansk mad. Selvom jeg elsker også mexicansk. Det behøver ikke nødvendigvis være dansk. Og så er jeg begyndt at se nogle madprogrammer igen, så jeg kan blive inspireret. Men det der, hvad hedder det, det vi skal i dag, det er jo ikke det helt vildt store, det er nemt at lave, men det er godt med kartofler og pølser og godt for børnene, så det glæder mig til at få lave. I stedet for, at vi har kørt en del på pizza og nuggets, og det er sådan lidt i mine øjne lidt papmad. De skal helst have noget, hvor der er lidt mere gods i. Så, og jeg synes også, det er hyggeligt, som her forleden vi lavede træretters menu, da Sofias veninde Carly var der. Vi sad omkring bordet fra 5:30, tror den var, til klokken var 7:30. Altså hyggeligt, når man sidder nogle timer om bord, og man får runde nogle dybe snakke, og man sidder og nyder maden, og det kan jeg rigtig godt lide. Nu bliver det altså ikke 3-retters menu i dag. Det bliver altså bare et måltid, hovedmåltid, og så kan vi jo sagtens hygge os til det også. Så jeg skal have dækket bord. Hvad er det ude? Det er ret kedeligt. Det blæser, det er havlet i dag. Vi bor i Jyllinge, det vil sige ved Roskilde. Her på Sjælland, og jeg ved, at i Jylland skulle der ligge rigtig, rigtig meget sne. Men vejret er, det er hundekoldt ud. Og jeg tror også, det kommer ind over os, det der med sne og storm. Og stormer, det stormer lidt nu, ikke? Jeg tror altså også, det kommer ind over os her. Og jeg vil komme til kaffe i morgen, og jeg håber ikke, de får problemer med at komme og besøge os. Hvad så? Så kan man tisse mere. Sofia, fald i søvn. Mila. Sofia sover, du skal ikke vække hende. Kom så, Tis. Kom. Hun vil ikke ud i vejret, Fluffy. Kom så. Hvor det blæser. Kom så, Fluffy. Kom så. Kom så, Tis. Kom så, Tis. Nå. Forfærdeligt vejr. Vi lukker igen. Hunden vil altså ikke ud. Og jeg tror lige, vi tænder elpejsen. Det er så hyggeligt med indendørs lys. Om det er så kunstigt lys eller levende lys. Jeg tror, hun prøver at sige, at hun gerne vil have en godbid. Shh, ja, så kom ud af køkkenet. Nu fik vi til elpejsen, så kom Fluffy. Oh, jeg giver en godbid, så falder hun lidt til ro, sådan, så Sofia kan sove lidt. Hun var rigtig træt. Hun vågnede i nat, og så havde hun vokseværk i benene. Så fik hun en halv panodil, og så sov hun så videre, ikke? Det er derfor, hun er så træt i dag. Åh, Carla skal da også have en god ved. Var, I skal da også forkøles. Og jeg ser lige, hvordan det går her. Det er småkoger. Det er så godt. Og det skal bare småkoge til omkring 17:45. Så vi spiser sådan omkring kl. 18. Men jeg skal også have tømt opvask, og jeg tænker lige at dække bord samtidig med. Så kan jeg lige dække bord her, og jeg glæder mig så meget til at se mine forældre i morgen. Vi skal bare hygge og have noget ostemad. Have en ostemad. Jeg har købt nogle rundstykker og en god ost. Det kan min far godt lide. Og nogle vindruer og sådan. Så det bliver også rart at se sine forældre igen. Der er lige gået et stykke tid, fordi så har vi ligesom været i Marieløst, og ja, så har der lige været så mange ting, ikke? Så det bliver også bare hyggeligt, og det er jo vigtigt, at man også vil se sine forældre og prisse dem, fordi man ved ikke, som sagt, hvor længe man har dem. Heldigvis er de sunde og raske, og de har det godt, så det er jo det vigtigste. Så skal jeg bare lige have tændt nogle lys. Og ikke, der skal nok nogle nye i det her. Jeg prøver at se min perle i os selv. Er det ikke fint? Så vi lige kan få lidt lys på bordet. Så. Nå, Sofia er vågnet op igen, men det er nok også meget godt. Hun skulle også kunne sove i aften. Men det er klart, hun lige var træt, når hun sådan vågnede i nat.
Hun har da været i skole i dag og sådan noget. Det er gået rigtig godt. Jeg tror bare, hun lige skulle have eftermiddagslur. Thomas har også lige fået en eftermiddagslur. Jeg fik også en lille lur. Sådan. Lige nu er Thomas inde at spille. Lige nu er Thomas inde at spille med Malle. De spiller på gamingkanalen. Han har jo ikke rigtig kunne gøre så meget på gamingkanalen, fordi vi har været en uge Marieløst. Han har været syg. Han er stadigvæk ikke helt på toppen, men han har det meget bedre. Det er også 10. dagen i dag eller sådan noget, så det går heldigvis fremad. Det er mere det med energien, siger han, og det er svært lige at komme op i energi igen. Men han er ved at spille, så der kommer snart noget på gamingkanalen, Sanne Ville Family Gaming. Så det er godt. Den er også rigtig hyggelig, den kanal, og de griner altid så meget, når de sidder og spiller derinde. Så kan jeg lige tømme opvasken, mens de her de er bare rigtig gode at have. Her plastik. Du kan faktisk ikke se på dem her, at det er plastik, fordi jeg er med sådan til lakner. Så det er faktisk nogle af mine yndlings, så det bor med. Og jeg synes, de er rigtig pæne, og om sommeren kan du tage dem udenfor, uden at være bange for, at de smadrer, fordi det som sagt bare er plastiktallerkener. Jeg vil ønske, at jeg havde købt nogle flere af dem. Jeg har kun de her fire, så jeg har ikke så mange af dem. Men vi skal i hvert fald sidde og hygge sammen. Det er nok noget, jeg har taget med mig hjemmefra som barn. At det er så vigtigt, at man sidder sammen med måltiderne og hygger sig og snakker og gør noget ud af at sidde sammen og spise. Nå, men nu står jeg og tænker på, jeg synes alligevel, at der hører så stik bacon til brændende kærlighed. Så jeg tænker på, så må Malle jo bare lade være at spise bacon. Altså jeg kunne starte med at stege noget bacon på panden og tage bacon af og så stege løg. Svitseløg, stegeløg i den baconsaft der tilbage. Det kunne være ret lækkert. Og så pølserne. Det gør jeg. Jeg går i gang med at skære nogle pølser noget ud. Så skal jeg i gang med at stege noget bacon. Og jeg tager lige noget olivenolie lidt. Jeg ved faktisk ikke, om der skal olivenolie på, fordi der er jo så meget fedt i bacon. Du ved. Så nogle gange kan det også sprøjte for meget, hvis man putter olivenolie på. Men, eller smør på panden. Men nu putter jeg lidt på. Jeg tænker, det kan sidde fast, hvis ikke jeg gør det. Og jeg har taget en almindelig pakke aflang bacon, som jeg så bare lige har skåret ud noget tern, og det putter jeg så på panden her. Så er jeg lige i gang med at få det her bacon til at skilles lidt ad. Jeg tror, Sofia bliver glad, når hun finder ud af, at vi alligevel skal have lidt bacon i. Og så går jeg over og skærer lidt løg lige om lidt. Ja, det vil også i små tern. Jeg tror, man skal gøre det efter brændende kærlighed. Jeg kan godt høre, det ikke så tit. Jeg laver også noget god gang dansk mad her. Men nu tager jeg lidt over Thomas også. Det ved, han skal lige have energien op. Og jeg synes også, det er færdigt skidt. Det er slet til at lave mad. Og jeg begynder også at synes, det er lidt sjovere igen at lave mad. Jeg tror bare, jeg har haft en periode, hvor jeg synes, det var kedeligt og hårdt arbejde. Jeg hellere ville tage opvasken bagefter. Men nu synes jeg, det er meget hyggeligt. Så kan man også tænde lidt levende lys i køkkenet og høre lidt musik, hvis man vil det. Så bliver det sådan ekstra hyggeligt at lave mad. Og hvordan går det med kartoflerne? De har det vist fint. Så er det tid til, at jeg skal skære nogle løg ud. Jeg tænker egentlig bare at tage to løg. Det må være rigeligt. Og denne her vil jeg lige vise jer. Den har jeg købt i dag. Og den var på tilbud, for den koster normalt omkring 100 kroner. Birds of Paradise, står der. Den rødvin har vi aldrig smagt før. Jeg tror ikke, vi åbner den i dag. Men vi gemmer den nok til weekenden, og så får vi glas. Men den var sat ned til 40 kroner. Fra 100 kroner, så det var mega, mega billigt. Så jeg glæder mig til at smage den på et tidspunkt. Nå, nu skal jeg i gang med at skrælle løg og, hvad hedder det, hakke nogle pølser. Så er baconen helt perfekt. Den skal nemlig være sådan helt crunchy. Det er altså sådan helt, så det rigtig knaser, når man putter den oven på sin kartoffelmos. Og saften fra baconen, der kan vi riste svits, hvad hedder det, løgene og pølserne i. Så nu tager jeg lige det her op i den her lille krukke. Og her har jeg købt nogle mega lækre gourmetpølser, som jeg sådan lige hakker ud i små tern. Så har jeg meget, meget hurtigt fået skåret pølserne ud her, kan I se. Det var meget nemt lige at stille dem alle fire og få skåret dem ud. Så det rører jeg altså hernede i nu.
ned i bacon smagen der, og så skal det hele jo bare røres rundt. Jeg tror, det bliver så lækkert. Lige nu rører jeg altså med venstre hånd, hvis det ser en lille smule mærkeligt ud, fordi jeg optager med min højre hånd. Jeg er jo højre hånd, så nogle gange, hvis ikke jeg lige har mit stativ ude, så kan det godt være lidt svært. Så, og herovre baconen. Åh, det er lige før min øjne løber i vand. Og man skærer løg. Jeg kan godt forstå, at Malle græder nogle gange, når jeg bliver skærer løg. Jeg tror, et finhakket løg er nok. Jeg lader være at bruge det andet. Jeg tror, det er rigeligt. Hej, Carla. Skal vi bare lige have det op på panden her. Det er svært med en hånd. Jeg prøver lige. Jeg lægger lige mit kamera. Så står det rigtigt her og syder, og så tænker jeg på at kigge de hurtige opskrifter. Og der kan jeg altså se, at man kan skære nogle rubeder ud i tern. Også til at pynte, så hvis vi har rubeder, så gør jeg lige det. Men lige nu får hundene numserne på pølserne. Kan man kalde det sådan enderne på pølserne, hedder det nok. Dem skærer altid fra. Det ved jeg ikke hvorfor. Men det får hundene. Kom og sit. Ja, værsgo. Fint til dig. Nej, nu er det Carlas tur. Ind til Carla. Fluffy. Nå, så tag den, Fluffy. Ej, Milla. Fluffy her, du nåede ikke at få nogen. Milla, nu har du spist 4. Nu stopper du, Milla. Ja, Carla. Kom, Fluffy. Nu kaster jeg den. Fluffy, hun kan ikke lide det, fordi bider hende i numsen. Så. Tag den derovre. Ej, kan hun ikke lukke pølsen? Ej, den er lige bagved dig, Fluffy. Ej, pas nu på, at Milla ikke tager den. Her er Fluffy. Fluffy, her. Fluffy. Her, Fluffy. Ej, nu tog Carla den. Ej, nu har jeg ikke flere pølse end af Fluffy. Ej. Det går så godt. Ej, hvad dufter. Ja, du må godt røre lidt i det, hvis du har lyst til at prøve. Tak, tak. Det skal jo brænde med kærlighed. Ej, hvor lækkert. Med sådan nogle gode medpølser. Ja. Og løg. Dufter. Og jeg skal til at lave kartoffelmosen nu. Dufter virkelig godt. Og jeg har ellers læst i opskriften. Det var ikke meningen, at jeg ville bruge en opskrift. Men jeg gik ind og læste. Ja. Jeg har altså lavet bacon til os andre. Ja, ja. Det står den på bordet. Okay. Så kan Malle lade være at putte det på. Ja, ja. Men jeg læste i opskriften, hvis man har brugt bedre. Så skal man skære de små tern, også til pynt. Ja. Så jeg tænkte lige at se, om vi har nogen på bedre også. Ja. Men nu må du altså ikke være mere med. Nej. Fordi det er jo mig, der laver mad til dig, skat. Ja, det var dejligt lige at prøve at være med. Og du kan gå ind i stuen og dufte imens. Ja, og nu er du bliver forkælet. Ja. Så skal jeg til at lave kartoffelmosen, og her kan I se den. Nu skal der bare lidt smør ned i, som skal smelte kartoffelmosen. Og så skal det piskes. Jeg har ikke rigtig smør. Jeg har sådan noget her, men det må jeg putte i. Og herovre går det også ret godt med pølser og løg. Så fik jeg sådan set pisket den lidt, og det gik jo rigtig godt med at piske den. Meget nemt. Og så... Så skal jeg bare have lidt mælk i. Der er simpelthen kommet lidt smør i inden. Så det smeltede lynhurtigt, den klat smør. Så giver det lige en lille smule mælk. Ikke for meget, fordi så kan den også blive kold kartoffelmosen. Og det er jo ikke meningen. Det er bare lige, så det hænger lidt mere sammen. Så. Så skal vi egentlig have lidt salt og peber i. Ved I hvad? Så tror jeg sådan set snart, der er mad. Og jeg sagde lige forkert. Selvfølgelig skal der ikke peber i. Jeg putter i hvert fald ikke peber i. Men jeg tænker, at vi lige skal have lidt groft salt i. Sådan. Og så pisker jeg den en gang til, og så er der mad. Så er der brændende kærlighed, og jeg er ret stolt. Det er meget nemt at lave kartoffelmos, pølser med løg, bacon herover. Og jeg tror, vi alle sammen skal have glas cola eller vand, hvad man nu vil have til. Hej Sofia, så er der brændende kærlighed. Så er det ikke lækkert ud? Kartoffelmos, pølser, ja, bacon, og det er rigtig lækre pølser. Er du ikke glad for, at jeg er begyndt at være med til at lave aftensmad? Jo, og bacon. Herovre, der er bare ikke så meget, men Malle vil ikke have bacon på kartoffelmosen. Så hvis du starter med at hælde cola op til jer. Hvor cola? Nu står det der, skal jeg. Det er ikke mit glas. Nå Malle, hvordan synes du, det ser ud? Det ser godt ud. Det var godt. Og hvad har I spillet på gamingkanalen i dag?
Vi spiller Gardner Band Band 2, som kom her for et par dage siden. Ej, hvornår kommer den ud i morgen? Jeg håber, den kommer ud i morgen, ja. Så skynd jer ind og abonner på Sanne Ville Family Gaming. Og nu håber jeg, I kan lide min mad. Det er bare en lille klat til hver til at starte med, fordi så meget blod er heller ikke. Og der er lidt her. Man starter med at putte pølser på først, Sofia. Okay, fordi så meget bacon var der ikke. Det skrumper jo altid ind. Ja, det gør det. Men ved I, hvad man rigtig skulle have haft? Ja. Det er der, som Nadia lavede. Rubeder i ternum på. Men jeg kunne ikke se, at vi har nogen rubeder. Og det er rigeligt. Nej tak, mor. Jeg kan ikke have det. Jeg håber, I er tilfredse. Og meget må tage det her. Bare så der er til os alle tre. Malle vil ikke have bacon. Men det er sådan nogle gourmetpølser, jeg ved ikke. De skulle være lidt mere lækre end bare almindelige pølser. Så jeg tænkte, det prøver jeg da lige. De var på tilbud. Så prøver jeg at finde på en ret med det, da jeg var ude at handle i dag. Jeg så ikke, du stod med den, fordi jeg havde kameraet. Det er godt. Det er godt nok lang tid siden, jeg lavede kartoffelmos. Jeg tror, vi skal helt tilbage til Stine, Nadia, Michelle og Simone var små. Ja. Jeg kan ikke huske, at jeg lavede kartoffelmos til dig. Og vi har været sammen i 15 år. Jeg tror, vi har fået kartoffelmos. Ja, men så er nok dig, der har lavet det, skal. Ja, det kan godt være. Men jeg tror, det er på grund af, at det er sådan, som jeg mener, det er. Jeg mener, eller folk, andre folk kan også spise det, men jeg tror nok, det er mest sådan nogle... Smag på det, og så må I rate det mig. Det er nok mest, hvordan kan man sige det, babyer, der får det? Nej, ikke babyer, men sådan børn. Ja, altså voksne kan jo også spise brændende kærlighed, det er, ikke? Men det er rigtigt. Det, jeg mener, ja, det er svært at sige. Jeg synes faktisk, det er meget lækkert. Hvad siger I? Ja, I skal rate det. Og I må ikke, I skal ikke tage, at I er i familie, vel? I skal være helt objektiv, når I rater. Fra 0 til 10, vi starter med Sofia. Ja, hvad kunne være bedre? Fordi jeg prøver også at lære at blive bedre til at lave mad. Altså, det der som Nadia lavede til med sådan noget smør i, eller hvad det var. Smørsovs, eller hvad det var. Åh, som du lige hælder ud over os. Tak fordi du sagde, Sofia. Det vil jeg prøve næste gang med noget smørsovs. Okay, 9. Ja, hvorfor Thomas? Jeg synes også, det er rigtig lækkert. Men det er rigtig nok, som Sofia siger, der kunne godt komme noget... Så må lige lave lidt smørsovs til sidst med smagen. Ja. Hvad siger Malle? 8. Ja, hvad kunne være bedre, Malle? Det smager godt. Det ved jeg ikke, fordi det var sådan... meget sådan... hvordan skal man sige det? Jeg tror, det er jo mere simpelt. Ja, men det er jo meget simpelt mad. Så enten er man jo helt vild med det, eller også er man måske bare sådan... tror, det smager da meget godt. Nej, jeg tror, mener altså... Jeg er meget taknemmelig for jeres point. Jeg synes faktisk, det er høje point. Det synes jeg faktisk også. Jo, bare kom med det. Jeg synes også, du skal være stolt af dig selv. Jeg er så stolt. For Thomas ved, det går lang tid, men jeg laver mad. Ja, nu har jeg faktisk lavet mad 2 dage træk. Ja. Men i går havde jeg jo 3 piger til at hjælpe mig i køkkenet. Ja, det er rigtigt. I dag har jeg jo stået lidt alene med det. Så... Og hvis I undrer jer over... Nej, det går fint. Jeg er vant til at styre kæk mig. Og hvis I undrer jer over, hvem den tredje var, så var det bare Carly. Ja, mormor skrev også, ej, hvad er det en sød veninde, Sofia har, mormor. Hvorfor se videoen, hvor jeg lavede trækartesmenu i går. Nå, du glæder mig også selv til at smage den. Hva? Og så tænker jeg på, Malle, om vi skal gå ind og sidde med fugleungerne bagefter. Det kan være, at Malle vil fortælle mig sødfølger, hvad er der sket med fuglene. Der er ved at ske noget. Okay, du får lige lov, tykkermånden, så smager jeg lige mens. Men mor, min skyder hele tiden på mig. Nå. Jeg har faktisk stoppet, nu er det kun skattebær, der gør det. Ah! Det var godt. Men måske skulle jeg have skattebær. Altså, ja, det ved jeg ikke. Jeg skal altså lige smage. Den store. Den skidt mig i hånden. Hvad for en? Hvad er det? Jo. Jeg giver den 9 ud af 10. Der var den store. Der har været lidt mere salt i kartoffelmos måske. Mm. Men vi er tæt på en 10'er. Jeg er selv derude. Det synes jeg. Jamen, det er okay. Men tusind tak, fordi I så med på den her. Tusind tak for mad. Tak, fordi I så med på den her video. Husk at abonnere, give et like og følg med, hvad vi skal have i morgen, for der skal jeg igen lave mad til familien. Og vi kan være, vi laver... Okay. Vi kan være, at lave en video senere, hvor vi går ind og viser jer, hvad dværgpapegøjerne kan. Malle, fortæl, hvad det nyeste var. Ja. Vil du fortælle det, eller skal det være næste video? Det kan være næste video. Næste video? Så følg med og husk at abonnere. God aften.